I dag i Tryllekalenderen er vi i Magisk Cirkel Danmark, og jeg har fået Sofie til at vise os et lille nummer. Man kan aldrig være sikker på, at de ikke snyder i en trylleklub. Lad os sige 3. 3. Det er sådan et magisk tal, ligesom i eventyrene, alt 3 og sådan. Det er 3 små grise, og de 7 små dværge. Ja. De 3 medlemmer af regeringen? Ja, de 3 musketerer. Ja. Jeg finder mit kort, så det her. Ja, det er mit kort. Et mystisk kort. Det er mange kort, ja. Jeg kigger på et scene. Så går jeg bare igennem kort her. Bare stop. Okay, stop. Ja. Vi har en stor bunke og en lille bunke. En lille og en stor bunke. Hvilken en vil du bruge? Den. Den, okay. Så var det også kort. Og jeg sagde 3. Du sagde 3. Hvad så? Den. Den, okay. Du må godt sige 3. 2, 3. Sådan, og vente. Vente. Ja. Det er også en 3. Okay, så er vi 2 bunker tilbage. Ja. Hvilken en skal du bruge? Den. Den er. Så du vender det kort, så vender jeg det kort. Okay. Ja. 4 træer. Jeg skal lige tjekke, om de er forskellige alle sammen, ikke? Jo. Jo.